Så er vi jo klar igen, Jørgen. Og hvad er det så, vi skal kigge på i dag? Jamen i dag skal vi snakke om security. Ja, okay. Der er kommet en hel masse nyt security i vores drev i tredje generation. Ja. Så det er dem, vi skal snakke lidt om i dag. Ja. Den del, vi skal snakke om i dag. Ja, det er det, vi kalder UMAC. Ja, UMAC er en del af det. Ja. Der er alt andet del også, men en stor del af det, det er UMAC. Det er rigtigt. Yes, ja. Så men lad os prøve at sætte drev og se, hvad der er for noget. Ja. Så jeg starter med lige over mit bibliotek herovre. Gå ind under min S-drev herovre. I bund og grund er det jo ligegyldigt, om vi tager en S200 som her, eller om det er S210, eller, ja, eller G220 for en sags skyld. Ja. Alle den her, alle drevene i den tredje generation. Ja. Så jeg har valgt en drev. Jeg ser lige firmware-versionen er rigtigt. Så hiver vi den ind. Og så spørger den mig som det første her. Ønsker du at konfigurere security, eller vil du fortsætte med lave security settings? Mm. Vi vil selvfølgelig gerne konfigurere det. Nu har vi ikke noget i forvejen, så vi er nødt til at starte fra en ny, som den står heroppe. Ja. Så vi siger bare næste. Så siger den her, hvad er UMAC egentlig? Altså User Management and Access Control, hvad er det? Forklar den først. Hernede har vi krydset af, at vi ønsker at enable det. Og så krydser vi af, at vi har læst informationen ovenfor, og vi har forstået det. Mm. Så siger vi næste. Nu er det sådan, at jeg har sat security op på projektet. Ja. Og der opretter jeg en bruger, der hedder admin. Altså en administrator, der er administrator for projektet. Og også for drevene. Og det ønsker jeg bare at køre videre med. Ja. Vi siger næste. Så spørger den mig, om jeg vil enable gæsteadgang. Det vil jeg gerne. Så opretter den en gæst, som har mulighed for at gå ind og se status, og som også kan se, hvor hurtigt kører vi, hvilket moment trækker vi. Alle de her ting kan den se. Gæsten her, men gæsten kan ikke ændre noget som helst. Tak, okay. Ikke andet end kvittere, hvis der skulle være en fejl. Ja. Det vil vi gerne tillade. Så siger vi næste. Så spørger den ad, om vi vil tillade det her acyklisk kommunikation over profinettet. Og det vil vi egentlig gerne. Fordi vores PLC bruger det i nogen henseender. Mm, ja. Ja, selvfølgelig, så det vil vi gerne have tilladt. Ja. Det tillader vi, ja. Selvom vi godt ved, at det ikke er krypteret. Ja. Hvad siger vi næste? Så spørger den så ad her med webserveren. Den kommer vi til i et andet afsnit. Ja. Men må vi gerne tilgå den fra Profinet, eller kun fra serviceporten? Vi vil gerne have den fra begge dele. Ja. Så vi enabler den her på vores... Ja, så her enabler den på Profinetten. Ja, ja, lige præcis. Ja. Yes. Så siger vi næste. Så kommer vi til noget helt andet. Password. I forbindelse med kryptering. Det er fordi, når vi putter et kort i vores drev, så tager den en backup af parametrene. Ja. Så har man jo lige pludselig et hul der, hvor man kan komme med nogle fremmede parametre den slags. Derfor ønsker vi at kryptere dataene, og derfor ønsker vi også at have et password på det. Det specificerer hernede. Sådan her, så laver jeg lige password. Ja. Og gentager det. Det password har jo ikke noget at gøre med UMAC. Det er kun i forbindelse med kryptering, så det kan være et helt andet password, hvis man ønsker det. Mm. Sådan her. Vi siger næste. Nu er vi egentlig færdige. Nu kommer der en summering af, hvad er det, vi har taget af valg. Vi kan se, at UMAC er aktiveret for projektet. Det var det i forvejen. Vi har aktiveret UMAC for det her drev. Ja. Vi har tilladt en gæstadgang. Yes. Vi har lavet den her, hvor vi har mulighed for at ændre data via det her acyklisk kommunikation mellem PLC og drev. Ja. Og vi har enablet en anonym bruger. Og så har vi den her webserver, vi har lagt over på vores Profinet. Ja. Som det sidste, så har vi lavet en kryptering af vores data, hvis vi har et kort i. Yes, perfekt. Så er vi, klappet her. Klappet og klar. Yes. Så siger vi finish. Sådan der. Så kommer drev ind. Ja. Så er det jo faktisk klar. Okay, og hvad så hvis man vil ændre i det? Kan man så åbne den her wizard igen? For den popper jo ligesom op, da du trækker drev ind. Det er rigtigt. Det ligger hernede under settings på den. Så hvis det lige prøver at gå ind på vores drev først. Ja. Sådan her. Så kan du se nede under protection. Security. Der er faktisk åbent allerede hernede med wizard, den ligger her. Og de forskellige settings kan vi finde længere nede herovre. Ah, okay. Så vi har mulighed for at ændre det. Ja, okay, yes. Godt. Men det er jo settings i forbindelse med drevet. Hvis vi snakker om UMAC, det er jo sådan lidt mere generelt. Det ligger her under security settings. Så vi prøver at tage først settings. Ja. Det vi kan herinde under, det er, at vi har mulighed for at ændre på vores policy omkring, hvordan password skal se ud. Altså skal være, hvor mange karakterer skal der være. Skal 8 karakterer, 10 karakterer, special karakterer. Alle de her ting kan vi ændre herinde under. Okay. Og gå ind under users and roles. Den der, jamen så har vi mulighed for at håndtere vores brugere derinde. Ah, ja. Der ligger jo en administrator, det gjorde der i forvejen. Så opretter vi jo en anonym for lidt siden. Ja, det var vores gæste bruger her. Lige præcis, der fik vi nogle rettigheder. Men vi kan også lave flere brugere. Ah, jamen lad os da prøve at oprette mig ind. Ja, skal vi ikke gøre det? Jo. Vi laver dig som en lokal user. Det her med global og med user groups og de forskellige ting, vi finder. Det er noget her UMC. Det er noget andet. I dag snakker vi om UMAC, UMAC. Okay. Så nu laver vi en bruger herinde, som hedder Jonas. Perfekt.
Og du skal have password også. Ja. Det går herover. Det laver jeg lige til dig. Ja. Sådan der. Det skal jo overholde de regler, vi selv har sat op. Ja, selvfølgelig. Under settings. Ja. Så du har lavet derinde, men du har faktisk ikke lov til noget endnu. Nej, jeg har ingen rettigheder, kan jeg sige. Der er ingen krydser i min rettigheder hernede. Jeg kan godt give dig nogen der, men jeg synes ikke, der er noget, der passer til dig. Du skal kun have lov til at downloade. Nå, det, ja, må okay. være, det må være din rolle. Nå. Så den rolle eksisterer ikke. Nej. Så kan jeg gå herop under fanebladet Roles og oprette en ny rolle. Ah. Her ligger alle de andre roller i forvejen. Og nu laver jeg en ny. Jeg skal kalde den for Drive. Download. Ja. Sådan der. Og du skal så have lov til at downloade det. Nogle forskellige roller hernede. Og der er noget, der hedder Runtime. Det er, når først der er op at køre. Hvad kan man så, når man går ind og kigger på det? Ja. Og så er det engineering. Det er i forbindelse med projektet. Og det er egentlig der, vi er. Download til drev. Den enabler vi her. Jeg kunne også give dig nogle HMI-rettigheder eller andet. Ja, men det er, ja. I dag handler det jo om drev. Så download til drev. Så går jeg ind under... Prøv at se, den ligger jo i her. Sammen med de andre har lidt andet ikon. Så går jeg ind under brugerne herinde, hvor vi var før. Siger Jonas her igen. Ja. Og så er det kommet hernede i bunden her. Ja, lige så præcis. Kan du tjekke den af. Ja. Så siger jeg, det må du gerne. Nu kan du downloade drevet. Ah, okay. Perfekt. Ja, nu er det egentlig også smart, kan man sige, når du har downloadet, du kan teste det. Ja, okay. jeg vil gerne tillade, at du kan køre manuelt med den. Ja. Og det ved jeg, at den, der hedder drive-operatør, altså en flat defineret rolle, den der hedder drive-operatør, han kan gå online, han kan køre. Køre manuelt. Og så kan han kvittere en fejl. Ja, okay. Ja, så det passer lige perfekt til. Det passer perfekt til dig, ja. Sådan der. Så er det egentlig færdigt. Okay. Men super. Jamen, så er vi jo egentlig færdige med alt det, der har med security og HUMAC lige i det her omgang. Nu er det her drev opkøret. Hvad synes vi vil have drevet mere ind? Ja. Jamen, så prøver vi lige ud på vores netværk, vi er her igen. Mm-hmm. Og der kan vi se, det drev fra før. Så tager vi lige et nyt drev. Det var det S200, vi havde. Nu tager vi S210, bare for at vise, at det er fuldstændig det samme. Så tager jeg igen her bare den mindste af dem i den nye generation her. Ja. Firmware 6.3 kører vi i dag. Så skal vi igen her sige configure. Ja, selvfølgelig. Men til, nu behøver vi ikke starte med en ny, som vi gjorde før. Nej, nu har vi mulighed for at klikke til. Kopiere fra den eksisterende. Det er jo den, der vi lavede før. Ja, perfekt. Og så siger vi bare finish. Og så er den sådan set klar. Så er den klar. Okay. Og selvfølgelig, hvis man vil se mere omkring de her HUMAC, så har vi en kollega, Axel, som har lavet nogle rigtig gode videoer omkring det også, hvordan man sætter det op. Og også i det tilfælde, man nu glemmer sit password, hvordan kommer man så tilbage igen? Ja, præcis. Ja. Så det er vel egentlig sådan set det. Så nu er vi egentlig klar til at gå videre, vel? Nu er vi klar til at gå videre. Ja,